Mit navn er Mads Lund Pedersen. Det her er Mads i Marken. Vi skal i dag ud og besøge Vigevild Efterskole, hvor der kan rygte om, at der uler i mosen. Og vi tager ud for at stikke fingre i jorden. I løbet af den seneste tid, jeg har været herude, har jeg fået opsnuset, at der muligvis er tale om, der er kommet en rockerbande til Vigevild. Ja, i dag så står jeg så her med Karate Kasper. Kasper, hvordan har processen været indtil videre? Ja, men processen har været rigtig god. De har været rundt i holdene, de har været samlet som grupper, og så har de fået stillet nogle opgaver undervejs. Så eleverne har selv sørget for, at alt det her det kommer til at køre, og det bliver super fedt. Okay. Hvordan med sammenholdet efter de skal tæsket hinanden sådan hele dag? Er det fint nok på holdet, eller hvad? Ja, nogle af dem, de begynder at bitche lidt af hinanden, men det er mest drengene, der bliver lidt bitch. Ja, altså, pigerne de er så meget stille og roligt, men drengene bliver lidt bitch. Men vi arbejder med det, det er en proces, vi skal igennem, og det er også noget, man skal lære at kunne forholde sig til, når man er samlet så meget i løbet af ugen. Ja, hvordan skal det bruges i forestillingen? Ja, vi har 5 forskellige danse, der kommer med. Noget med noget par, der er noget med pigerne sammen og drengene sammen. Og så kommer der forskellige udtryk. Alt lige fra kærlighed og glæde, til show, til slåskamp, til nogen, der er dystre og mørke. Der kommer hele spektrum rundt, hvad det handler omkring de her følelsesmæssige. Ja. Hvad så går det så nogle gange galt? Nej, faktisk ikke. Der er styr på sikkerheden. Og vi ser om, det er bare indøvet til perfektion, så nej, det kommer ikke til at ske. Det er jo, tak skal du have. Ja, nu står jeg så her med Johan og Lukas. Hvordan er det gået indtil videre? Jeg synes, det går skide godt. Altså, vi får givet nogle slag, og altså, vi får øvet vores ting, og jeg vil sige, at det går perfekt, som det skal, og vi har fået øvet det hele. Så I er helt klar til at komme op på scenen? I er ikke bange for, at I kommer til at slå hinanden ned, så det bliver alvorligt, eller hvad? Nej, det regner jeg ikke med, men altså, hvis det er sådan, at der er en eller anden, der begynder at pisse mig af, så kan det godt være, at jeg finder på at slå ham i hovedet eller sådan noget. Så er der jo det her med, at vi har den her mistanke om, er der en gangsterbande, der render rundt her? Er det noget, I kender noget til, noget I har oplevet noget med? Jeg kan ikke sætte navn på det, men jeg kan sætte os i kontakt. Man kan sige så meget, at over på Northside, der er vi kendt for at have et lidt hårdt miljø, så måske skulle vi gå derover. Jo, tak skal I have, drenge. Jeg har nu fulgt Lukas' tip, og det skulle meget gerne være herhenne, at børnebanden den holder til. Ja, jeg står her med den berygtede børnebande nu. Hvordan har processen været indtil videre? Men den har været okay. Det var lidt svært i starten lige at finde ud af, hvordan alt det der skuespil var. Men nu synes jeg, at vi er klart okay. Især Poli lever så rigtig godt ind i det og giver et godt indblik i, hvordan det er skuespil. Fantastisk. Ja. Hvad er det bedste ved at spille skuespil så? Udtryk følelser. Ja, overdrive, helt klart. Ja. Fritiden, og så også, at vi kan stå en del på scenen. Hygger sammen. Og der ikke er smart arbejde, som for eksempel at bygge scener. Yes. Okay, hvad med de roller, I har fået? Føler I, at det passer til jeres personlighed? På nogle punkter, tror jeg. Ja, der er lidt. Nogle træk. Ja. Ikke det hele. Jeg tror, de fleste de har ramt rimelig godt plet med Mads Jørgensen og Long John og sådan noget, men jeg vil sige, lige præcis min i hvert fald, og mange andre så også, det passer ikke helt ind. Så har jeg fået fat i den helt store stjerne her, en af de allerstørste roller i skuespillet, Lasse. Stor ære mod dig, Lasse, for det første. Jo, lige mod, Mads. Mange tak. Hvordan har det været indtil videre i den her proces at lære at skal spille skuespil? Jo, men det har været super fedt, og vi er kommet godt i gang. I starten så
Altså, så gik det ikke så godt. Det trækker lidt tænder ud, fordi det var lidt kedeligt, men vi kom rigtig godt efter, synes jeg. Vi skal nok nå det. Det er super. Hvad kan du så huske alle replikker, du har fået? Altså, jeg vil jo selv mene, at jeg kan huske alle uden af. Men spørger du de 3 instruktører, så siger jeg nok nej. Så. Hvad med det her? Du har jo fået en af de helt store roller. Hvordan har du med det? Det er jo ligesom lidt et pres at ligge på dig. Nå jo, i starten var jeg også lidt nervøs, men så fandt jeg ud af, at det ligger mig meget naturligt at være i centrum i går og fylde lidt. Og ligesom have meget at snakke og sige og sådan noget. Så det er godt nok. Hvad så med rollen? Synes du, den passer til din personlighed? Altså, nu kan jeg godt lide bajersaft. Og ham her Sonny, han er rigtig glad for whisky. Så på den måde minder vi meget om hinanden. Efter jeg har undersøgt denne sag grundigt, må jeg erkende, at jeg igen har taget fejl. Der var ikke tale om nogen såkaldte nye organisationer med bander eller noget som helst. Der er blot tale om en gruppe skuespillere, der udgiver sig for at være en børnebande. Men det stopper mig ikke i at undersøge området for nye mystiske